Haas side. Yeah. Okay, hvad er det mening, der skal ske nu? Det går rigtig langt. Det er jo det, der har mening. Det gik ikke så godt, men... I kan lave en lille til det domino-fejl. Er du begyndt? Ja. Lad være! Dommeren ikke. Hvorfor må jeg ikke få den? Det er værd. Og det er vildt, at de lavede den sådan, at de ikke kunne vælge.